Hej hej. Hej. I dag vil vi unboxe en ASRock H61M/US-S3 motherboard, bundkort som på dansk. Det har nogle fede features med USB 3 og H61 chipset fra Intel. Det supporter Intel processor med et socket, der er LGA 1155. Ja. Hvis du vil, skal vi prøve at se tingene her. I kan altid pause videoen, hvis I vil se noget af det her. Og se her, hvad det er, forskellige ting og sådan. Ellers skal I også gå ind på ASRocks hjemmeside og se mere om. Ja. Og der kommer selvfølgelig også information i description af videoen. Her har vi IO Shield, så vi putter ind. Ja. Har vi Quick Installation Guide, selvom den ikke er særligt quick. Men det er fint. Den skal du helt sikkert læse på, når du engang skal installere det. Har vi 2 SATA-kabler her. Yes. Perfekt. Lige hvad vi skal bruge. Så tager vi den blå af. Og her igen stødfri indpakning, hvor vi selv har bundkortet. Og det er åbning for lige om lidt, så I kan se det. Okay, nu skal vi se. Sådan der. Ja, sådan her. Så har vi så motherboardet. 24 pin connector, 2 DIMM slots til RAM. Ja. Yeah. Og så PCIe og 2 PCI og så ja. Det er hvad det er. Og så chipsetten her og SATA-forbindelser. 2 SATA 600 hvad jeg mener. Og 4 300. 2 USB 3, 2 USB 2 her. Og 2 igen USB 2. Gigabit LAN. Også noget lyd. HDMI tror jeg det er. VGA. Og VGA og DGI, ja. Og så bare, ja, til jer der har gamle keyboard, så ja. De her 2 her, det er til onboard grafik fra processoren af. Vi vælger så at putte et grafikkort i dag. Så det hvad vi så vil gøre her. Så tak for at I så med. Ja. Og så ses vi en gang i næste video.